Ja, han er jo en af de her Four Jacks. Tidligere er jo både Otto Brandenburg gået solo, og Bent Werther næsten solo sammen med Gustav Winkler. Og nu er det så åbenbart John Mogensens tur. Her med hans nye single, Nede i Møget. Nej. Er det, vi skal? Jeg tror, vi kommer til at sætte den forkerte side på. Skal vi tage med igen? Hallo. Hej, det. De har fået forkert nummer. Det kan jeg sgu ikke. De vil have mig ud at spille. Nej, det kan jeg sgu ikke.